Hej alle sammen, og velkommen til min gennem udfordring, episode 4. Og på The Hive Mag er der kommet et nyt spil, der hedder Draw It. Og det skal jeg spille, men ikke alene. For jeg har nemlig gæster med. Sig hej. Hej. Og jeg tror bare, vi springer lige ind i det. Så er vi inde. Og så er der 8 sekunder igen til, at vi starter, og husk, vi skal hjælpe hinanden, når det er hinanden, der skal tegne. Okay. Ikke jo, okay, det gør vi ikke. Okay, minor mat 99 er, nej 97, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bogstaver. Så skal man skrive det i kommentaren, eller dernede. Ja. Chat. Ja, i chatten. Television. Skab. Okay, det var forkert. Er der nogen af jer to, der kan gætte det? Nej. Det starter med, nej, nummer to bogstaver. Eller der kommer noget. Okay. Den er lidt svær. Jeg kan ikke helt stemme, hvad det er. Husk, hvis I vil vide, hvad det er, vi hedder på Minecraft. Jeg hedder Anders 1964, og så er der P. Folten, og så er der, hvad hedder det? Ja, det var Instagram, jeg tænkte nok. Hvad hedder du? Jeg hedder Simon Kutsko. Okay, godt. Okay, den næste. Okay, der var ikke nogen, der fik point sidste gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bogstaver. Der kan jeg prøve til vi siger, og jeg ved godt, det er 8, tror jeg vist. Nej, det er over. Det er meget over 8. Jeg tror, det er en kat eller sådan. Og du har fået et fedt skin. Lol. Okay, det lyder lidt vildt. Tænk, hvis der er nogen, der kan gætte det. Hey! Hey, Folten er nummer 2, og selvom du ikke har gættet på noget. Ja. Hvad er det der? Instagram. I don't know. Nej, det er det stadig ikke. Monster. Nå. Monster. Nej, jeg gættede det forkert. Jeg gættede det for sent. Nej, jeg kom også lige bagefter. Og Panda World, jeg tror hvis... Panda World, jeg ved ikke. Jeg... Okay, her er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der er 7 til alle. Hej. Åh, der er en, der er en zombie. Altså skinnet. Hvad er det? En bil. Nej. Der er noget APR. Tænk nu, hvis der er nogen, der pludselig gætter det. Vampire. Ja, jeg ved det noget. Yay, jeg fik 8 point. Yay, jeg var den første, der gættede det. Hey. Yes, jeg ved det. Hvem er det, der skal farve? Jeg håber, det er en af os. Okay, det er mig. Ja, Anders. Okay, jeg skal nok lade være med at sige det. Og du har langt? Ja, jeg har meget langt det. 3, 4, 5, mellemrum, 1, 2, 3. Philip? Ja? Vi er stået i tvivl om, hvordan man gør, så gå hen til den her schema. Ja, det ved jeg godt, hvordan man gør, når man spiller, når man tager. Okay, lad mig lige sige et ting. Det er dyr. Jeg tror, det er et bæver eller sådan noget. Nej. Det er et navn på en hund fra et fra noget fra Cartoon Network. Og så siger jeg ikke mere. Jeg har altså Cartoon Network. What? Hvordan kunne jeg gætte det? Hvad er det? Er det Scooby-Doo? Ja, det er Scooby-Doo. Men jeg ved ikke, hvordan man staver til det. S-C-O-O-B-Y-D-O-O.
skøn, ja. Okay. Jeg nåede det ikke. Yay! Nå? Hvem er det nu? Åh, oh, det er mig! Os! Kom så! Hvordan kom så, Simon Kutskov! Du skal højreklikke for at få en farve. Du skal højreklikke for at få en farve på det der noget, og så venstreklikker du for... Nej, venstreklikker for at få en farve, og højreklikker for at, for at male. Okay, Simon. Hint. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Er det baggrund, du vil lave? Det er noget på himlen. Noget på himlen? Hvad? Okay. Jeg er fuld... Er det ikke rainbow? Nej, ikke noget, der er G og F og L i det. Simon, hvordan... Dragonfly! Simon, du ved godt, hvad det er, ikke? Det er en drage. Drage et eller andet. Nå, hejs. Nå, okay, det er ikke os. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jamen, står der, hvad man skal tegne? Ja, der står, hvad man skal tegne. Det står der i chatten. Hallo, hvad er det? Ja. Er det en... nej. Hvad er det? Ups. Boa, bo. Det er chokolade. Det var chokolade. Ah, jeg nåede det ikke. Jeg nåede lige præcis det. It's yummy, Panda World. Tak, Panda World. Lidt for sent. Philip. Hey, P-Falken er på 3. plads. Ja. Okay, det er på 5 bogstaver. Okay, fint. Må det hjælpe? Okay. Hvad er det? House? Nej, det var ikke et house. Finger painter! Ah, jeg fingermaler! Okay. HS! Ja, jeg kan ikke se, hvad det er. Han prøver at skrive det. Det er chest. Nej, det er chest. Det var skak. Det er ikke skak. Og den kan... Det er P-Falken. Yay! Philip! Kom så, Philip. Det er den sidste. Du er den sidste. Eller... Fedt skin, altså. Okay, giv os et hint. Okay, det er noget, der spiller musik. Jeg er meget, meget dårlig til det her. Kan du ikke bare sige, hvad det er? Jo, men radio. Yay! Tak, Philip. Det er fordi, så får du også penge. Eller penge. Så får du også point. Yay, Simon, du gættede det lige efter mig. Sådan. Hej! Agent Kylling. Yeah! Panda World! Jeg hader Panda World. Han er så god til at gætte. Yay! Hvem var det, du kom på 3. pladsen? Jeg blev nummer 3! Ja. Tror I, vi kan nå et spil mere, inden der er gået 15 minutter? Nej. Nej. Okay, men... Simon og Philip, hvis I har lyst, kan I også komme med i episode 5?
lave den nu? Ja. Og så vil jeg bare lige sige tak, fordi I så med. Og husk at subscribe, skråstrej, abonnere på vores, eller min kanal. Vi ses i næste video. Hej hej.